3, 2, 1. Ej, hvad skal vi sige? Hvad skal vi sige? Ej, jeg synes fandme, det er vigtigt, at hver gang vi lige... Eller første gang, vi siger hej til vloggen. Power. Men er vi bare... Vassarvloggen! Kør lige 3, 2, 1. Vassarvloggen! Velkommen til vores kanal, Brind & Soul. For satan da! Så er vi lige ved gang, ikke? Og bare rolig. Det er ikke boyband, det er en vlog derude. Glæder jer, det bliver skide godt. Vi er tre danske gutter fra Aalborg Universitet, der har taget den lange vej til Seoul, Sydkorea. Der bor 10 millioner mennesker. Og vi har placeret os ved Korea University. Kanalen den kan både være til mor, far, søster. Men det kan også være til, hvis du skal til exchange-ophold. Vi skal videre nu. Jeg tror, du skal trykke her. Dernede. Heroppe.